I traditionel reggae spiller du ikke stortrommen på et slag. Den er i stedet for med på træslaget sammen med lilletrommen. Reggae kan spilles både med lige underdelinger og med trivialiserede eller swingende underdelinger. Og i den her variation, som kommer nu, der spiller jeg med trivialiserede underdelinger. Husk at tælle højt, især nu, hvor du ikke har et slag. 1 og 2 og 1, 2, 3 og så 4 og så 1 og så. En, to, tre, og så fire, og så en, så.